Komm zum Messer! Was hat man eben gemacht? Ich habe jetzt selber gedacht, dass ich das nicht mehr habe. Und dann muss ich mich nicht mehr. Bär! Ganz besser! Der war die Frau. Aber dann Bär! Hast du es gemerkt? Nein, ich habe es nicht gemerkt. Mubin! Ska du hem? Ich habe einen geilen ETF-Zerra. Ey, Ilias, du skal aldrig gøre det. Det er smart, hvis du gør det. Du skal ikke lave det der tag. Okay? Det er rigtig fedt. Lad være.
Lad være med at lære ham det. Hva? Jo. Svigo. Svigo. Det er god. Det er ghost, Svetter. Ghost. Det er ham, der døde. Ghost. Klassen. Svigos bror. Ja. Ghost. Det er ham, der døde jo. Sådan. Han fik hjertestop i vandet. Det er fordi, at deres mor, ikke? Ja, deres mor, hun har det også. Hans lillebror har også lige været på hospitalet. Abdomanik. Sådan. Hvorfor nu det? Det er hans knæ. Han har en dårlig knæ, eller? Ja, han skal også. Han har...